Det er tid til et magisk øjeblik med Sofia den Første fra Disney Junior. Dybt inde i Portrylia er der blevet lagt en forbandelse på en favn. Sofia skal finde ud af, hvilken gave, der kan opvarme en iskold heks og frigøre favnen fra hendes frostgreb. Dig kender jeg, frøken Frostfinger, men hvem er du? Prinsesse Sofia, deres majestæt. En prinsesse? Nej, dog. Ja, du har sandelig høje tanker om dig selv, hva' behager. Nå, hvorfor er I kommet? For at bede dem om at fjerne mine iskræfter. Og hvad kan du tilbyde mig til gengæld? De her isliljer. Bare sæt dem i vasen med de andre isliljer. Men du må altså komme med en meget bedre gave, hvis du vil have min hjælp. En bedre gave? Jeg kan ikke nå at finde en bedre gave, før dagen er omme. Jeg klarer ikke et år til på den her måde. Vinter! Hvorfor vil du gøre hende ked af det? Hun har jo selv bedt om de kræfter. Kan du ikke bare fjerne dem? Nej. Hvorfor ikke? Jeg er i dårlig humør. Og hvor længe var dit dårlige humør, monstro? Kig ind igen om et par hundreder. Farvel med jer. Vinter! Vinter! Hvor er du? Vinter! Vinter! Nu ved jeg, hvad du kan give Glacia. Hold dig heller væk fra mig. Men jeg ved, hvad du skal give hende. Du har nemlig allerede en perfekt gave. Har jeg? Din musik. Den er utrolig smuk. Min musik? Tror du virkelig, at den er fornem nok? Ja, jeg gør. Allerede tilbage? Åh, nu bliver det sjovt. Har I en ny gave? Ja, vi har. Nå, må jeg så se? Kom så. Det er så godt i umændelige tider. Tænk på, hvordan I ville have det, hvis folk kun kom på besøg, når de ville have et eller andet. Ikke så godt, tror jeg. Og det, jeg får til gengæld, er en masse ligegyldige nips-ting. Det her er første gang, jeg har fået noget, jeg virkelig kan bruge. Så tak skal du have. Jeg vil opfylde dit ønske. Er det sandt? Ja! Vinterens ånder. Hør min bøn. At få ophævet fortryllelsen er denne favns løn. Sådan. Nu er du igen helt almindelig ligesom før. Ved du, hvad det betyder, Sofia? Undskyld, jeg afbryder krammefesten, men hvis I skulle have glemt det, sidder jeg stadig frosset fast i en stor klump is. Har du noget imod også til min ven op? Åh, hvorfor ikke? Alle dem, som denne favn har frosset, bliver nu sat fri igen. Tak, fru Bjergheks. Lad os hoppe væk, mens I stadig kan, Sofia. Heldigvis for Kløver opdagede Sofia, at en betænksom gave kan smelte selv det koldeste hjerte. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik og se Sofia den Første på Disney Junior.